Jeg har kørt. Ja, den har en pisse god lyd. Jeg skulle have 230 hestespand, hvis jeg det. Ja. Så kommer det. Det var 322, han får et plus, han er kommet. Så er det 352, det er 437 og 484, vi må godt gå frem til starten nu. Tredje heat, hold jer lige klar, jeg kalder om et øjeblik. Så bygge op noget fart, så er det, han skal opbygge noget fart op bag ham den anden, og så skal han til at tage. Jamen, han skal ikke tage den alternativ nu. Nu kan han lige så godt vente. Og det tæller på, at han Ja. går foran. Nu har han luften, kan man sige. De to forreste har jo taget den. Og han tog den der. Sådan der. At han kan risikere at være i et heat, hvor der er nogen, der har kørt den nu. Ja. Ja, for Så fanden. skal man også lige forvente. Ja. Tredje heat er I ikke på vej. Vi skal bede 273, 307, 330, 369 og 317 om at komme frem til starten op.